Den alternative behandling havde indtaget byens musikhus. Helsemesse i Slagelse. Auralæsning og astrologi. Numerologi og kanalisering. Healing og håndlæsning. Og lidt mere healing. Vi fandt en fyr i mængden, satte ham til at teste messens forskellige muligheder og give dem en rundtur på 13-skalaen. Her er han, Lars Hansen, 30 år og fra Slagelse. Hvad er det for nogle ting, vi skal ud og forsøge at få svar på? Ja, hvad skal vi få svar på? Nogle af de store spørgsmål, som nok trænger sig på i hverdagen, som hvordan ser min fremtid med uddannelse og en stor klassiker, der nok er kærlighed, hvor vi nok også kigge nærmere på. Vi har på forhånd valgt at teste Lars i 4 forskellige boder. Hos håndlæseren og healeren, hos auralæseren og hos astrologen. Men lad os først lige høre Lars' egen opfattelse af det alternativ. Jeg har det fint med noget af det. Der er også noget af det, jeg synes er noget, jeg ikke tror på overhovedet. Fordi der er nogle kvaksalver inde på det også selvfølgelig. Men... Vi starter rundturen hos astrologen. Ved hjælp af Lars' fødselsdato vil hun fortælle om hans fremtid. Velrenommeret job. Altså det er ikke, vi er ikke ude at svæve her. Altså der skal være jordforbindelse. Der skal være uddannelse i det. Altså det er en etableret vej, og faktisk i det daglige arbejde. Astrologen fik sat system i sole og stjerner for Lars. Astrologen synes jeg var noget af det mest interessante. Skræmt meget plet. På 13-skala med at give en 10. Astrologen giver depechen videre til en aura. Hun vil kigge på energier ud fra et foto af hans aura. Og når vi så kommer herind omkring ansigtet, så har du sådan, der ligger både lidt orange, der ligger lidt pink. Og den orange, det fortæller, at du er også en person, der tænker kreativt. Det er den, jeg tror mindst på. 6 eller 7. 7 vil jeg give. For at få en skyd med spredehavn. Efter fokus på Lars' aura, tager vi fat i en lidt mere håndgribelig del af ham. Håndlæseren for Lars om både fremtid og fertilitet. Hvis vi nu leger med det, hvor mange børn kunne du tænke dig? Wow. 3-4 stykker. Ja, du har mulighed for 9. Jeg har mulighed for 9? Ja. Jeg sagde, du har mulighed for, at du får det. Udsigten til at få hele 9 børn ryster Lars en smule. Men til gengæld var der også ting, der passede godt. Så måske får Lars ikke 9, men håndlæseren gør i hvert fald. Og vi går videre til en healer. Det vil slet ikke ændre mig, hvis du er inden for medier. Altså, du kunne være en god repræsentant for noget, og du er en god repræsentant sælgetype. Ja, healeren mener, at Lars har evner for at være i medierne. Det må vi jo lade om at afgøre. Lars får til gengæld lov til at afgøre dagens sidste karakter. Det var den største oplevelse. Det var det, der gik ind og ramte mig lige præcis. Jeg vil i hvert fald gerne give 11. Rundturen er slut, men vi skal lige have en samlet vurdering. En vurdering uden tal. Helsemæssigt, det holder. Det er sket. Og her skal vi have en nyhedsoversigt. Ikke alle optikere er lige ærlige, når de laver en synsprøve. En mand med perfekt syn blev direkte tilrådet briller hos 3 ud af 6 optikere. Dansk Flygtningehjælp måtte undvære godt 700 frivillige her i regionen. Alligevel lykkedes det at overgå sidste års indsamling. Og så mistænkes lavfrekvent støj, såkaldt infralyd, at have skadelig virkning på helbredet. En husejer mener, lyd fra en række vindmøller gør hende syg. Det var de regionale nyheder for i dag. Vi slutter tilbage på messen i Slagelse. Her var alt, hvad hjertet kan begære i den alternative afdeling. Og at dømme efter det store fremmøde, så er det ikke så få, der søger efter svar i dette univers af uforklarligheder. Vi begrænser os til at spå om vejret. Hvis I vil have vores bud på det, så bliv hængende lidt endnu. Flere regionale nyheder, dem kan I få i morgen 18:10 på gensyn. Bliver præsenteret i samarbejde med Berlingske Tidende og Sjællands Tidende.